Lys er kort sagt elektromagnetisk stråling. Fysikerne siger, at elektromagnetisk stråling udbreder sig som bølger, og størrelsen på bølgerne, altså bølgelængden, afgør hvilken form for elektromagnetisk stråling, der nu er tale om. I 1905 byggede Albert Einstein videre på forståelsen af lysets natur. Han udviklede altså en teori, hvori han påstod, at lys ikke kun er bølger, som stråler gennem luften, men at det samtidig også består af mikroskopiske partikler, som kaldes lyskvanter eller fotoner. Når lys beskrives som bølger, betegnes bølgelængden som afstanden mellem to bølgetoppe. Frekvensen er også et meget vigtigt træk ved lyset. Lys er ikke bare det, vi kan se med et blåt øje. Ordet dækker over hele det elektromagnetiske spektrum, som går fra radiobølger i den ene ende til gammastråling i den anden. Når lyset bliver sendt ud fra en lyskilde, f.eks. en pære, bliver det spredt, når lyspartiklerne støder ind i atomerne. Lyset kan ramme ind i atomet og blive sendt direkte videre, ligesom når to billiardkugler støder sammen. Men lyspartiklerne kan også blive absorberet og ændret af atomet. Når lyspartiklen rammer atomet, ændrer atomets tilstand. I grundtilstanden vil atomets elektroner være i en bane, der er så tæt på atomets kerne som muligt. Men lyset overfører så meget energi til et elektron, når det rammer, at elektronen bliver sparket ud i en elektronskal længere væk fra selve kernen. Alle former for lys er udsendt som elektromagnetisk stråling. Selvom lysets partikler i sig selv hverken er elektrisk ladede eller magnetiske, danner en bølge af lys alligevel både et elektrisk felt og et magnetisk felt omkring sig. Det skyldes altså, at lys, elektricitet og magnetisme alle hænger sammen med den samme naturkraft, kaldet elektromagnetisme. Elektromagnetisk stråling findes i mange forskellige udgaver. Blandt andet af de kendte er eksempelvis radiobølger, som kan have bølgelængder på flere meter, mens de andre udgaver af elektromagnetisk stråling, f.eks. røntgenstråler, gammastråler og infrarødt lys, har bølgelængder på under 1 mm. Med sådan en definition dækker lyset altså kun et meget snævert spektrum af den elektromagnetiske stråling. Menneskets øje kan normalt kun opfatte lys med bølgelængder, der er i størrelsesordenen fra 380 til 750 nanometer.